Velkommen til den her video, hvor jeg lige vil illustrere, hvordan man kan bruge Google Maps til at lave kort til orienteringsløb til elever med poster på og sådan nogle spændende ting. Ja, det starter selvfølgelig med, at man går ind på hjemmesiden maps.google.dk, og når man så er derinde, så skal man huske for at kunne gemme og dele kort, som man har lavet, så skal man være logget ind. Så man skal have en Google bruger for at kunne det her. Når man så er logget ind, så går man over i menuen. Over i menuen, der går man ned på dine steder. Når man kommer ind på dine steder, så kan man selvfølgelig have nogle steder. Man kunne vise, hvor man bor og hvor man arbejder. Det er ikke gjort. Så klikker man over på kort, og kan man se her. Jeg har sørget lavet et kort, der hedder Oløb i Frederiksberg Have. Men det vil jeg ikke vise jer nu. Jeg vil vise jer, hvordan man opretter et kort. Det gør man hernede i bunden af skærmen, hvor man lige kan klikke. Opret kort. Klikker man her. Så åbner den så op, og den viser så hele Danmark. Det er et meget ambitiøst oløb, vil jeg sige. Det gør den bare. Så skal man selvfølgelig vælge et eller andet sted, som man godt kunne tænke sig at lave et oløb. Og jeg kunne godt tænke mig at lave et oløb i Kongens Have. Og hvis jeg så også kunne stave til Kongens Have, så ville det sikkert være, der er Sørmes 2, der er både inde i Odense og København. Jeg tager den, der hedder København. Sådan. Så zoomer den straks ind til Kongens Have. Og så har den sat sådan en stor grøn blamage her. Den vil jeg selvfølgelig ikke have. Jeg vil bare finde Kongens Have, så jeg kan lige herovre i menuen til venstre, der kan jeg slette den igen. Det første, jeg godt vil lave til eleverne, det er selvfølgelig en rute. Hvor skal det løbe hen? Og så laver en rute. Og når jeg så har klikket herovre på ruten, hvis man så fjerner hakket, så fjerner den også ruten fra kortet. Her kan man så importere nogle steder. Jeg har ikke nogen steder. Hvis man har det her, så kan man selvfølgelig bruge det. Så her har vi så Kongens Have. Jeg zoomer lige lidt mere ind. Man skal heller ikke zoome for meget ind. Så kan man ikke se, hvad man er. Og så skal man, til at lave sin rute. Og for at lave ruten, så går man op på her. Og der kan man så sige tilføj en linje eller form. Kørerute, cykelrute, gårute. Og det er jo selvfølgelig... Hvis eleverne skal cykle rundt, så kan man selvfølgelig vælge en cykelrute, gårute og en bil. Jeg kan så afsløre for jer, at hvis man vælger bil, kan man ikke køre rundt i Kongens Have. Så jeg tilføjer en gårute. Og så kan I se, at cursoren ændrer sig til sådan en pil her, og så skal man så klikke, hvor er det, de skal gå henne. Og der skal man så starte med, og ligesom vi skal op til indgangen heroppe. Heroppe går de ind. Så det er ligesom indgangen, det kunne være det, jeg krydser. Så der kan man lige, der klikker man lige. Og det er så punkt A for ruten. Så kan I så se, så tegner den så en streg her, sådan lidt på de her stier. Og det er jo meget praktisk, hvis man vil have, at eleverne holder sig på stierne. Og så skal man så, det har ikke noget at gøre med posterne endnu, men så skal man så lige klikke, hvor skal de så gå henne. Og så markerer man så sådan en rute her, som man synes, de skal følge. Og der klikker man så med musen for at fastholde ruten. Sådan her, og så skal de her ind, og så skal de se den. Sådan. Skal de rundt der. Og så skal de... se. Og hvis jeg så ikke klikker, så vælger den hele tiden den korte rute. Så jeg skal huske at klikke, hvis jeg rent faktisk vil have dem til at følge den her vej. Og heroppe, der klikker jeg så igen. Og så har den så markeret en A og en B. Det vil sige, nu har vi et start- og slutpunkt for vores rute, og så er den sådan set færdig. Hvis man vil have et slutpunkt et andet sted, dobbeltklikkede man bare. Ofte vil man jo ved et oløb have dem tilbage igen til det udgangspunkt, så man ikke skal finde dem et andet sted. Men lad nu det ligge. Nu har jeg så tilføjet ruten, og man kan så ved at klikke herover, så kan man fjerne ruten igen og tilføje ruten. Nu kunne jeg så godt tænke mig at ud over min rute, også at have nogle poster, jeg lægger ind. Og for at lægge nogle poster ind, så skal man så tilføje et lag, hedder det. Ja, tilføje et lag. Ikke navngivet lag. Og
heroppe, der kan man måske lige skrive O, løb i kongens have. Sådan. Og nu har jeg tilføjet et lag her, og det her lag klikker jeg så lige på her, og det kalder jeg så for poster. Sådan. Posterne, dem lægger jeg så ind. Det er så sådan nogle markører, som jeg gerne vil have. Jeg lægger ind her. Sådan her. Punkt 1, eller post 1. Jeg kunne godt ændre det til post alle steder. Nu kalder den det punkter og laver dem fint nummereret, så jeg fastholder dem bare som værende punkter. Herhen og der, hernede, der kan man så skrive et eller andet. Det kunne for eksempel være mål, højden af det store træ. Det kunne så være posten her. Det kunne selvfølgelig være alle mulige andre ting, man lagde ind. Men nu vælger jeg så at lægge det her ind. Og så kan man så vælge sin næste. Sådan her. Og så så løs opgaven, der hænger på træet. Sådan. Og så kunne vi, ja, altså man kunne så gå så vidt som til at fortsætte her, sådan her. Punkt 3, så skal der find posten og scan QR-koden med din telefon. Ja, så skal man selvfølgelig sikre sig, at eleverne rent faktisk har en telefon. Skal man så sige til dem, inden de kommer ind. Så hvis man synes, at de her ikoner her er lidt dødssyge, så kan man altid klikke på dem herovre, se de posterne kommer op her, og så kan man sige, den skal være rød eller et eller andet, den skal være grøn, her skal du spise frokost, her skal du bruge din telefon, så derfor kunne jeg godt tænke mig, at der var et billede af en telefon. Flere ikoner kan man så have her, sport og fritid, former. Spil krokket her, jeg ved ikke, et eller andet. Kriser, ring til nogen, dø her. Ej, jeg ved det ikke. Gør et eller andet. Gå her. Og når man så har lavet det her kort, så vil man selvfølgelig gerne dele det med eleverne. Og der er så selvfølgelig forskellige måder at dele det på. Den ene ting, det er, at man trykker på del, og så får man et link heroppe, og der kan de så dele linket og se ruten uden at gøre noget andet. Du kan også invitere andre personer, som kan redigere. Det kan for eksempel være, hvis jeg ville invitere en lærer, som var med på det her, eller en anden, som var med til det, så kunne de også redigere i det og lægge nogle poster ind eller gøre et andet. Så der var et link. Den anden ting man gør, det er at man kan også udskrive kortet. Hernede, så skal man lige vælge, hvad skal det være, typisk A4, liggende, det er et PDF, og så trykker man udskriv, og så får man et fint kort. Der skal man så være opmærksom på, at her, der laver den ikke et praktisk zoom, så derfor skal man selv gå ind og sige, jamen, hvordan skal det her kort ligge, og der skal man så plus, sådan, så skal man jo have det hele med, på en eller anden måde, og det skal man så kunne zoome her i det her. Program her, det kan godt være lidt vanskeligt at få det helt rigtige zoom, eller den helt rigtige sådan. Og så kan vi prøve at vælge stående. Lad os prøve det en gang. Kort, udskriv kort. A4, stående PDF, og så lad os se, hvad der så dukker op her. Så er det så igen det her mærkelige kort, hvor det er alt for lille. Nå, spændende. Hvis det er sådan, at man i stedet for, kan vi lige prøve at vise jer det her. Hvis man i stedet for kopierer denne her, den er markeret, så jeg trykker Command-C eller Control-C, kan I lige se, hvordan ser det ud, når eleverne går ind på det her link. Og det ser så sådan her ud, og så har de så selv mulighed for at zoome i kortet og finde ud af, hvad de skal på de forskellige poster.
Hvis man printer, skal man jo være opmærksom på, at den bemærkning, man har skrevet på posten, jo ikke kommer med. Så derfor så foretrækker jeg den elektroniske udgave. Skal de selvfølgelig have mobildækning der, hvor de er sådan noget. Når man så er færdig, så kan man se, at alle ændringer er blevet gemt, så man behøver ikke at gemme yderligere, så man kan simpelthen bare lukke ned heroppe i toppen. Her. Sådan. Og så kan man se dine steder. Se alle dine kort. Og så kan I se her, så er der de her to kort, som jeg har lavet. Jeg har lavet et Ole Frederiksberg have og et Kongens have. Og dem kan man jo selvfølgelig altid gå ind på igen. Se på, hvis man går ind på dem her. Så er der lige et Ole her. Sådan. Og det kan man så igen gå ind og få delings. Det var her. Del. Og så får man igen linket. Så man kan altid gå ind og bruge sin kort igen og igen til nye klasser. Ja, men det var alt, hvad jeg ville vise i den her video. Tak fordi I lyttede med.